velkommen tilbage til vores uge 21. Det er sådan, når vi danser på så gode, danser man normalt til andet highlight. Men her til VM, der er der ingen noget. Vi er finaler, og det er alle tæt highlights, og det glæder vi os til, nu vi forbereder. Mine damer og herrer, jeg danser. Værsgo. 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 Dans her for jer i denne runde. Vi skal danse endelig i denne runde.